Dansk slavehandel, sygdom blandt slaver. Vi har emnet sygdom blandt slaver, som går over hele slaveforløbet i den danske slavehistorie. Så vi har ikke valgt et udpræget årstal ud, men over hele perioden. Vi har de diskuterende spørgsmål. Hvorfor var børnedødeligheden blandt slaverne særlig høj? Hvorfor var hygiejnen så dårlig, og hvilke konsekvenser havde det for slaverne? Hvorfor valgte nogle slaver at udøve selvskade eller begå selvmord? Hvad gjorde man ved problemet med høj dødelighed og sygdom, og hvordan virkede det? Et af de helt store problemer i kolonierne med slaver var børnedødeligheden. Børnedødeligheden var sindssygt høj. Generelt var der mange slaver, der døde, men 40% af de, der døde, var børn under 5 år. Så det var rigtig, rigtig mange. Det var et meget stort problem, og det var blandt andet fordi, at der florerede en masse sygdomme, også børnesygdomme rundt, som ramte de her børn rigtig hårdt, og de vilkår, de børn havde, når de arbejdede, og den dårlige hygiejne, det kunne de altså ikke holde til. Og der var også stor sygdom og dødelighed hos de voksne slaver. Mest på grund af den dårlige hygiejne, der var i kolonierne, fordi at slaverne ikke havde adgang til gode toiletforhold eller bad. Og derudover fordi, at der var så mange smitsomme sygdomme, så de smittede hinanden. Det man gjorde med syge slaver, det var, at man skilte sig af med dem, og så importerede man nogle nye, fordi man ikke gad at behandle deres sygdomme. Så som I kan se på billedet, så ligger slaverne side om side nede i bunden af et skib. Og her der er de så linket fast, så de kan hverken bevæge sig eller noget som helst. Så de kan ikke gøre noget ved de her sygdomme. Og derudover så døde de også, fordi at de fik arbejdsskader. Arbejdsskaderne gjorde, at de fik infektioner, for det meste fordi de havde mistet en arm eller et ben. Og de fik infektioner i det her, som gjorde, at de så døde, fordi det ikke blev behandlet på en god måde. Der var også udpræget selvskade og i sidste ende selvmord blandt de her slaver. Og det var fordi, der var en del af slaverne, der havde den her tankegang, at de gerne ville skade slaveejeren. Og hvordan kunne de så gøre det? Jo, det kunne de gøre ved at skade slaveejerens ejendom. Og det var jo dem selv. De var jo slaveejerens ejendom. Så derfor så skadede de simpelthen sig selv. Og var villige til for eksempel at hugge en hånd eller en arm af med en økse på sig selv. Bare for ligesom at provokere og skade slaveejeren. Og derudover var der også nogen i sidste ende, der simpelthen ikke kunne holde ud og valgte at hoppe i en brønd for eksempel og drukne sig selv. En række læger fra de her kolonier har berettet om forskellige historier og om hvordan de prøvede at behandle nogle af de her sygdomme. Blandt andet så da koppevaccinationen blev indført i begyndelsen af 1800-tallet, så fik man vaccineret en lang række slaver. Og det hjalp faktisk. Lige præcis den sygdom fik man faktisk stort set bekæmpet, men langt de fleste sygdomme kunne man ikke gøre noget ved, heller ikke med vaccinationer. Og lægerne beretter også om særlige sygdomme, som de mente kun kunne ramme slaver, altså kun kunne ramme sorte. Så selvom der var nogle læger, så havde de ikke særlig meget at gøre, og de slaver, der var allermest syge, de blev så flyttet over til nogle lokale hospitaler, men for det meste kunne man ikke gøre noget.